Det giver ro at se verden for oven. At trække sig lidt ud af det hele. Lidt væk. Hæve sig. Distancere sig fra sine omgivelser. Træk sig op og se verden fra et guddommeligt perspektiv. At se horisonten. At se sammenhængen. Jeg kan se hele verden fra taget af Panum. Eller hvis man kunne få sådan noget footy, hvor man sådan lidt står op på Panum. Eller et eller andet. Mm. Det bliver jo pisse svært. Men så er noget af det, der sådan bruges til noget. Det er mit bjerg. Jeg bor og lever ved foden. Mit lille bjerg. Gav vide, hvordan udsigten er fra toppen. Kunne jeg mon klappe den røde skorsten? Er den en af pyramiderne? Formerne er religiøse proportioner, skænket af en generøs hånd. Når man bevæger sig på jorden,
som et menneske til bens, så er det et uoverskueligt møde mellem bygningen og dig. Jeg forestiller mig selv sejlende i en stor gryde med hele Panum uoverskueligt skvulpen omkring mig. Men sådan er Panum ikke. Panum er massiv. Panum er et bjergmassiv. Vi stod en dag og kiggede søgende ind af ruderne. Forsøgte at adskille vores genskær fra rummets reelle indhold. Vi så et levende menneske kigge ud. Mennesket, der satte stedet i en ny retning. Vi bevægede os videre til højre ud af bedet. Vi troede, vi var alene. Det vi gør, er, at vi starter udefra. Vi kan starte fra Blejdamsvej, men Panum strækker sig desuden langs Tagensvej og Nørreli. Panum ligger på Nørrebro. Panum er en del af Nørrebro. Panum er en del af det indre København. Panum er en del af mit København. Når vi ser på Panum, tegner der sig rene geometriske linjer. Bygningerne er kendetegnet ved stål og glas. Men frem for alt den upudsede beton med ujævnheder og aftryk af forskel. Panum er i det ydre brutal. Panum er et udtryk for brutalisme. Thank you.
Jeg sidder lige på Panum og overvejer, hvordan fuglene må forholde sig til verden på en helt anden måde. Et helt andet verdensbillede. Det giver ro at se verden foran. Hæve sig, distancere sig fra sine omgivelser. Træk sig op og se verden fra et guddommeligt perspektiv. At se horisonten, at se sammenhængen. Seriøst, velgennemført monument for videnskab. De rammer øjet, uanset hvorfra man kigger. Som et kæmpemæssigt skib. Med styrbord og bagbord.